Og de var med i MGP? Ja, og der har vi lige været, fordi det er den vej. Ja, det er den vej. Og så er vi der og hygge, hvis vi ikke rigtig ved, hvad vi skal lave. Så finder vi på nogle ting der. Ja. Juniorklubben, den ligger også lige derovre. Det er ved Norskade. Og der legede vi os ind der og spillede teater der en gang om måneden. Så kender du da Alice Eggertsen? Ja, må ikke. Ja, det gør jeg også, eller gjorde jeg, da vi skulle have asfalteret gården derude. Der fandt man nede i under ved muren, der fandt man nogle arkiver, der var blevet gravet ned under 2. verdenskrig af frihedskæmper og sådan noget, af deres navne. Det var smadret spændende. Ja. Så kom naboen ind, så sagde han, Lili, du skal hjem nu. Nej, det skal jeg ikke. Jo, du skal hjem nu. Der sker noget i aften. Han var fællesskaber, men det vidste vi jo ikke, vel? Og han vidste godt i forvejen, og så var det bare med at komme hjem. Da jeg så kom ned på gaden, så havde de meddelt det i radio. Og så var folk, de smed brændende, mørklægningsgardiner ud af vinduerne. Og ned på gaden? Ja, ned på gaden. Og så, det sjoveste, jeg oplevede, det var, der kom et ældre ægtepar kørende på cykel. Og da de hørte det, så sprang de af cyklerne og ind imod hinanden og krammede hinanden, og cyklerne faldt sådan ud. Det så sjovt. Jeg glemmer det aldrig. Nej. Hektisk som i Indre By, men alligevel at det er rigtig tæt på det hele. Ja. Så man er i cykelafstand fra alt.